Moine. Velkommen til Garagen 12. Mit navn er John Hinse, og jeg vil hermed præsentere min bilsamling. Bilsamlingen består af oldtimer, klassiske og specialbiler. Og bilen de er bygget fra 1925 til 2017. Disse drømmebiler, dem har jeg samlet igennem de sidste 20 år. Som navn vil sige, den hobby, den har der vist havnet lidt i afhæng. Men nu har jeg faktisk besluttet at sælge ud af samlingen, så andre med samme interesse også har mulighed for at udleve sin drøm. Din drømmebil kan jo samtidig også vise sig at være en rigtig god investering. Og samtidig vil jeg også glæde mig at se navnet af bil ude på landevej, da jeg selvfølgelig ikke selv kan nå at køre i dem alle sammen. Da vi ikke har fast åbningstid, og du måske har forelsket dig i en af bilen, er du velkommen til at komme ind på vores hjemmeside garagen12.dk. Her kan du se nærmere på bilen, og her finder du også vores telefonnummer, hvis du ønsker yderligere oplysninger eller fremvisning af din drømmebil. Håber vi ender med så et skilt. Håber at høre fra dig. Ha' en god dag. Moine.